Okay, ja, så i dag, der har vi fået sådan noget Dubai-chokolade. Og man kan købe det i Lidl og Normal og i andre butikker. Og hvis ikke, så har de det i nogle bager. Så i dag, der skal vi nemlig smage på det, som I kan se, der er det der inde i. Og ja, så jeg tænker bare, at vi kommer i gang. Mega godt. Det er inde i midten. Det er sådan mælkechokolade, imens det... Nej. Det er på siderne, det er mælkechokolade, så det er inde i midten. Og jeg tror, det er pastage. Det smager godt. I bliver nødt til at smage det. Nå, det var alt for den her video. Hej.